Hej, jeg hedder Sara Skærlund. Jeg bor i Bruxelles siden sommeren 2004, og jeg elsker Bruxelles, fordi at det er en multikulturel by med mange muligheder og en fed atmosfære, som man ikke finder andre steder i Europa. Det er en lille by, som man hurtigt kan overskue, ikke større end København. Og samtidig så finder man folk fra hele verden samlet på det her sted. Det er også hovedstaden i Belgien, som i sig selv er et spændende land, i og med at der er 2 forskellige kulturer samlet og 2 forskellige sprog. Og jeg kan kun opfordre jer til at udforske Bruxelles og lære alle dens facetter at kende.